Er I kommet her i kort? Er I kommet her for at høre nogle gode gamle historier? Ja, det er jeg nemlig også. Jeg er næsten på loftet. Og hele året, så plejer jeg at gemme mig. Det er derfor, I ikke ser nisser om sommeren. Og jeg er kommet her for at fortælle jer nogle af de her historier, som ellers bliver glemt, hvis der ikke er nogen, der fortæller. Det er nemlig sådan nogle historier, jeg vil fortælle jer, som er blevet fortalt videre fra bedsteforældre til børnebørn igennem mange tusind år. Jeg vil fortælle jer om, hvorfor nissen er så vild med risengrød. Jeg vil også fortælle jer lidt mere om det der med, hvordan det kan være, at I ikke kan se nisser om sommeren. Hvorfor kun kommer frem der? Og så vil jeg vise jer noget af det der legetøj, som vi nisser igennem tusinder af år har lavet helt uden maskiner. Bare med en kniv, måske en sav eller en bordmaskine. Altså med vores hænder. Og hvor mange fantastiske, magiske ting det der legetøj, det kan lave. Men først skal I lige hjælpe mig lidt, for sådan er det altid, når jeg fortæller en historie. Det er så kedeligt at fortælle en historie alene. Prøv igen. 1, 2, 3. Yes. Og så skal vi lige spise noget først, så det der risengrød kan sidde fast i skægget på os. Vi skal lige have en skægge på os. Yes. 5 store mundfuld, og det går meget hurtigt. Vi siger, for den hesten har vendt et helt over på at bruge sin risengrød. Så vi siger, og 1, og 2, og 3, og 4, og 5. Og slas! Og hvad er det så syndlingsræt? Risengrød med smørglas. Hvad er det så syndlingsræt? Risengrød med smørglas. Og hvad er det så syndlingsræt? Den fortælling, der fortæller, hvordan det hele startede. Sådan blev verden lavet nemlig. For vi nisser, vi er dyrens bedste venner. Vi kan snakke med dyrene, vi kender deres sprog. Så vi har altid fulgtes med dyrene. Så vi boede her i det her land sammen med dyrene i mange år. Vi boede nede i vores huler. Vi prøvede at finde mad ude i skoven, så vi kunne lave noget brødring og noget brødring og noget bær, vi kunne spise. Men så begyndte der pludselig at komme mennesker. Altså sådan nogle som jer. Og ved I hvad? I har altså ikke særlig gode øjne. For I er ikke særlig gode til at se derfor, når I kommer et nyt sted. Der var ikke nogen mennesker, der sagde, goddag nisse, bor du her? Ej, hvor er det hyggeligt. Må jeg godt komme og bo her hos dig? Det var slet ikke nogen, der sagde. Det var dengang min tip-tip-tip-tip-oldefar, han levede. Det er en meget lang tid siden. Det er mange tusind år siden. Men han kunne også lave dukker. Der kunne forskellige ting at sige. Jeg havde sådan en dukke, der kunne. Du kan godt ja, nu var tiden gået, fordi nu var der gået så lang tid, så det var faktisk mig, der var blevet værkstedsnisse. Min bedstefar, han var blevet for gammel til at lave legetøj. Så han havde lige, hvor mange børn der er. 4.000, det er meget mere, 1 million. 3 millioner. Jeg tror endda, det blev kaldt 1 milliard. Så jeg gik straks i gang. Og jeg lavede noget af det sejeste, jeg kender. Hvad er det her? Ja, kan I se, hvad den er lavet af? Ja, det hedder støjtråd. Det er sådan noget snor lavet af jern. Og man skal have rigtig gode kræfter at folde det rundt. Og man skal også lige holde tungen lige i munden, for at det kommer til at se sådan ud til sidst. Så kom julemanden, og så han den der, og så siger han, ej, hvor er det sej. Den vil jeg godt have nogle flere af. Og der var mange forskellige slags maskiner. Hver er det, de arme ud. Det var altså historien fra værkstedsnissen.